Jeg husker tydeligt følelsen af en kamp, ikke at kunne mærke min fysiske krop, at konstant søge efter nye og bedre veje, men lige lidt hjalp det. Jeg kunne ikke længere se mig selv i spejlet. Jeg forholdt mig ikke til min krop, og når jeg endelig gjorde, så var det altid med følelsen af, at nu skulle jeg virkelig til at gøre noget ved min vægt. Når motivationen var på sit højeste, så ville jeg starte op på træning, på at tracke mit kalorieindtag ned til hvert gram, og leve meget restriktivt med mange madregler. Helst gerne undgå alt sukker, måske endda undgå alt den mad, der gav mig nogen form for nydelse. Gerne spise et kilo grøntsager om dagen, og maks 1 til 2 stykker frugt. Frugtsukker, du ved, ikke? Jeg vil lynhurtigt tabe mig, som oftest 30 kilo. Det blev lidt det magiske tal for mig. Lige indtil den dag, hvor livet igen begyndte at spænde ben, som det jo altid gør på et tidspunkt, hvor jeg ikke længere kunne opretholde min stringente plan, indtil jeg gensøgte efter tilflugt i maden, og jeg forsvandt fra mig selv, som at forsvinde i en dyb lur af ubehag og en konstant søgning efter at dulme. Når jeg igen åbnede øjnene, havde jeg taget 40 kilo på, de 30 kilo jeg havde tabt, plus 10 ekstra bonuskilo. Der er kun så mange gange, man kan tabe 30 kilo og tage 40 kilo på, før man er meget overvægtig. En måned inden min 30-års fødselsdag var vægten på et rekordhøjt niveau. En BMI på over 55. Jeg kunne knap nok gå 200 meter uden at få åndenød, og det var den dag, det slog mig, at hvis jeg ikke gjorde noget, så ville jeg formentlig ikke få lov til at opleve min 40-års fødselsdag. Nu tænker du nok, at det var starten på et nyt liv. Det blev ikke mit sidste vægttab, jeg skulle igennem, men følelsen af skam og frygt, den husker jeg tydeligt. Det er de følelser, jeg tænker tilbage på, når jeg ser, hvor langt jeg er kommet. I dag har jeg opnået et langt mere afslappet forhold til min krop, min vægt og mit liv. Jeg har nu et ønske om at hjælpe andre på deres vej og deres rejse. Måske kan du genkende dig selv i nogle af de følelser. Måske noget af min historie. Måske har du lyst til at finde en holdbar løsning. I et liv med færre kampe, med mere nydelse og mere frihed. Hjælp mig derude.